Hej så alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til endnu en ny video. I dag så sidder vi inde på MinaLife, og der vil som altid være IP nede i beskrivelsen. Det her, det er min server, så hvis I har lyst til at komme ind og spille med mig, så kan I altid join serveren, hvis altså I har lyst til det. Men ja, vi skal simpelthen spille herinde i dag, og som I kan se, så har jeg 5 milliarder. Og det er faktisk nok til at kunne ranke op til, nu skal I se, hvad er den næste rank egentlig? Nu bliver jeg lige i tvivl. Den næste rank, det er P. Og vi er i O lige nu, som I kan se, og mine den her ser simpelthen sådan her ud. Så ja, vi kan simpelthen ranke op, så lad os starte med at gøre det. Er vi klar? Bam! Vi er nu i P. Woohoo! Okay, så lad os se her. Vi går herop. Lad os prøve det. Den ser faktisk... Det ved jeg ikke. Er den her bedre? Det må den jo være. Jeg har den her Explosive One Pickaxe. Altså, den er sådan... Den eksploderer blokkene rundt om sig med en... Sådan en i radius, tror jeg det hedder. Jeg ved ikke, om man kan beskrive det på den måde. Men den er i hvert fald rimelig god. Så det er meget lækkert, at vi nu kan være oppe i den her mine her. Så lad os lige se, hvor meget kan vi sælge det her for. Okay, vi har allerede tjent 4 millioner bare på at mine det her lille stykke. Det er vel meget godt egentlig. Er det ikke? Det er bedre end den gamle. Så det er jo godt. Det er jo rigtig godt. Men lad os lige hurtigt tage til spawn, fordi... Hov, hvis jeg lige kunne stave. Fordi vi kan jo tage de her kits her. Og nu har jeg simpelthen fået lov til, fordi Kit han kunne åbenbart tage dem her. Så nu har jeg altså også gjort, så jeg kan tage dem her, sådan så at Kit han ikke snyder med kits. Fordi Kit snyder med kit. Ja, whatever. I hvert fald, så kan vi tage dem her. Så lad os starte med at tage den her. Hvad får vi her? Spag Kit. Der får vi faktisk en guldnøgle. Det er meget lækkert. Og vi kan tage, eller vi får de her blokke her, som vi kan sælge. Vi får nogle guard apples og en spag pickaxe. Det er meget god, men jeg har også den her. Nej, vent, det er epic pickaxen. Jeg har også en lux pickaxe. Den skulle vist være bedre end spag. Så det er meget godt. Men lad os starte med at sælge det her. Nu er der så folk, der sender mig penge. Det er måske lidt spam, men okay. Tak for mad, som man siger. Nej, nu kaster de bare alle sammen mad til mig. Okay, så rolig nu, ikke? Men i hvert fald, så er der en guldnøgle, som vi har fået, så dem skal vi prøve over at få, fordi Kit, han har vist fået jackpot sådan 3 gange nu, eller sådan noget. Og nu ligner han en, der skal til at prøve igen. Skal han til at prøve igen? Det skal han sikkert. Men nu er det altså min tur til at få jackpot. Så vi får 2 nøgler mere her. Det er jo egentlig meget godt. Sådan der. Så kan vi blære os lidt, hvis vi... Se, nu fik vi også sådan en lux pickaxe. Men vi kan lige blære os lidt, hvis vi får den der. Prøv at se, han står der. Det ser rigtig flot ud, hva'? Ja, ja. Nu skal vi vise ham, at vi er bedre til at få jackpots. Han fik ikke jackpot, gjorde han? Nej. Men han åbnede nogle guldcrates, kunne jeg høre. Og han fik ikke jackpot. Så kan han lære det. Sådan der. Så skal vi nemlig vinde jackpot. Er vi klar? Er vi klar? Og by the way, jeg har altså ikke kun de her 4 her. Jeg har nemlig sparet lidt op de seneste 2 dage. Så vi har 8 guldnøgler i alt. Er vi klar? Er vi klar til at få en jackpot? Hvad er chancen for ikke at få jackpot? Den er 1 ud af 9. For at vi ikke får jackpot. Nej, det ved jeg ikke. Sådan noget kan jeg ikke huske, hvordan man regner. Men i hvert fald, der er 9 forskellige præmier. Vi har 8 nøgler, så chancen er rimelig lille. Så lad os dog prøve at åbne en. Vi fik 25 millioner. Jeg troede lige, det var jackpot. Men det er det ikke, fordi så står det nemlig i chatten sådan, at man får jackpot. Lad os prøve igen. 1 milliard. Sådan. Super. Hvad får vi mere? Vi får 10 millioner. Okay, folk må gerne lige flytte sig. 1 milliard igen. Altså, er det... Okay, vi har indtil videre, det højeste vi har fået, det er den her. Så hvis vi nu kunne få 2 eller 5, eller 25, det kunne være fedt. Okay. 25 millioner, og 10 millioner, og gider jeg at flytte jer? 10 millioner, og 50 millioner. Okay, vi var rigtig, rigtig uheldige faktisk. Men vi har dog 2 milliarder og 180 millioner nu. Okay. Fair nok, vi er faktisk rigtig, rigtig uheldige. Tænk engang, at vi ikke engang får jackpot på nogen af dem. Fair nok. Well, vi har alt det her mærkelige noget, men det var egentlig også fint nok, at vi har det. Jeg ved bare ikke, jeg kan bare ikke rigtig bruge en wild pickaxe til så meget. Så vil du have sådan en? Ja, det vil du gerne. Værsgo. Vil du ikke have sådan en? Ja, værsgo. Værsgo. Ja, du må gerne få sådan en. Skal vi ikke også lave giveaway et andet sted? Nej, jeg vil ikke have dit armor. Hej. Nej, jo. Vil du gerne have en? Jamen, så kom. Kom her. Så må du få en elite pickaxe. Værsgo. Super, han fik den. Perfekt. Og så er der en, der må få en wild skål. Så værsgo. Ja, ja. Og så kan jeg også få en elite skål. Tada.
og en elite sax. Vi giver bare ting ud. Det er meget rart sådan, at gøre det en gang imellem. I kan også lige få noget mad. Det har jeg ikke brug for. Jeg har masser af mad. Det der, det giver jeg nok ikke ud. I kan få en wild sax og en epic sax. Jeg vil gerne beholde epic pickaxe'ene faktisk. Og skoven vil jeg også gerne beholde. Spag, lux, epic, epic, epic. Det beholder jeg. Det der, det behøver jeg ikke at have. Men tak for det alligevel. Okay, så vi lægger epic derind. Nu skal jeg lige hurtigt. Vi lægger ja, den kan ligge her. Sådan der. Epic, lux, spag. Super. Så kan lux ligge der, og spag komme der. Sådan der. Er det ikke meget godt? Epic skov. Den kommer herind. Og epic sax, den kommer derind. Og de her, de kan bare ligge der. Så. Det er jo perfekt. Jeg gider ikke at have jeres glas. Nu må jeg lige holde op. Så. Det skal jeg ikke bruge. Men by the way, den her shop her, den har jeg lavet lidt om, sådan så at der er kommet nye ting herinde. Hvis I ikke har set det endnu, så kan I lige prøve at få det at se ind i shoppen. Så kan I se, der er de her kategorier her. Der er tre. Der ser det sådan her ud, så nu kan man simpelthen også få oak, eller ikke oak, men man kan få sådan bladene. Eller dem kan man købe. Og så er der sådan noget brunt rundt om, fordi det passer lige til det der træ-tema, synes jeg. Så det satte jeg. Og så har jeg sat sådan, så man kan købe træ, og man kan købe blade. Lad os prøve at gå ind i sten. Den har jeg ikke lavet så meget om. Den er bare som det plejer at være. Den har jeg allerede set. Værksted, den har jeg også lavet lidt om. Så nu kan man købe anvils. Og jeg har sat sådan en ramme rundt om. Jeg synes, det er så meget flot ud. Så man kan simpelthen købe de her ting nu. Og man kan også købe trapped kister. Så det er meget spændende. Lad os se, hvad kan man ellers købe? Man kan købe ind i mad. Der kommer en masse ny mad. Og der er nogen, der siger, hvis man køber æbler, så kan man bare lige gå over. Og så kan man sige, wop, den mine man nu er i. Jeg ved, der er guld her. Sådan der, vi tager noget guld. Vi skal lige have lidt af det. Sådan der. Og så går vi til, hvis man nu går til warp plots. Sådan. Så må der være et crafting table et andet sted. Jeg ved, hvad det er. Lad os lige hurtigt prøve at se. Fordi, ja, der er et her. Fordi så kan man nemlig lave dem her. Det er der mange, der har skrevet. Og det må I meget gerne lade være med at skrive, fordi, prøv at se her. Du kan ikke crafte et golden apple, du kan ikke crafte et guard apple. Så det skal man lade være med. Eller det behøver man egentlig ikke lade være med. Man må gerne prøve, fordi man kan altså ikke crafte dem. Så sådan er det. Så nu ved I det. Her, så er der nogle heldige nogen, der lige kan få nogle æbler, fordi jeg har egentlig ikke brug for dem. Men i hvert fald, så må I meget gerne lade være med at skrive det. Der er mange, der har skrevet, at sådan, hey, det er snyd, man kan købe æbler. Og det gør bare de her flexi ting mega... altså sådan, hvad kan man sige? De gør dem her mega... Altså det modsatte er OP. De er ikke særlig gode, hvis man bare kan crafte dem. Men der skal I lige... Der har jeg taget fejl. Man kan ikke crafte dem. Bare roligt. Planter. Der er sådan også noget grønt noget rundt om. Sådan så det ligner sådan en rigtig grønt afdeling. Og så er der en masse blomster og planter og saplings. Sådan så at man kan købe lidt af hvert. Så det er meget hyggeligt. Og så kan man gå ind i clay, hvis man gerne vil have nogle byggeblocks. Så der kan man købe nogle herinde. Og folk må gerne flytte sig. Tak. Og så inde i andet, der kan man købe vandspand. Det var der nogen, der havde efterspurgt. Og der er nogle forskellige ting. For eksempel de her prismarine nogen. Sådan så man kan bruge prismarine bloksene til at bygge med på sit plot. Man kan lave nether bricks og alt muligt. Og der er læder. Og der er potteplanter, hvis man gerne vil lave lidt udsmykning. Men det er i hvert fald den her shop her, som der er. Så det er mega fedt. Men lad os smutte til P. Fordi så skal vi nemlig til at mine. Og jeg vil rigtig, rigtig gerne spare op til den der Explosive Pickaxe 3 faktisk. Den koster godt nok 2 milliarder. Men jeg overvejer lidt bare at mine på livet løs. Og så, hvad kan man sige? Ja, bare mine på livet løs. Så tjene de her 20 milliarder. Og så købe den der Explosive Pickaxe. Fordi jeg tror faktisk, den er rimelig god, når man først har den. Fordi så får man flexi points rimelig hurtigt. Og med flexi points, så kan man komme ud af PvP jo. Og det er også rimelig godt, fordi så kan man også sådan tjene, eller jeg ved ikke, om man kan, jeg tror ikke, man kan tjene, men altså mere sådan, man kan dræbe de andre spillere og få deres ting, og det er rimelig godt. Så ja, det overvejer sådan lidt. Men jeg ved ikke, om jeg skulle spare op til Explosive Pickaxe 3, eller om jeg skulle bare sådan spare op til at kunne ranke op rimelig meget. Fordi jeg har jo det her vedmål med Kit, om den første, der kommer op i set-ranket. Og det vil jeg rigtig gerne vinde. Jeg tror bare, det bliver lidt svært, fordi Kit han har jo vundet jackpot rimelig mange gange nu. Og det er sådan rimelig unfair, fordi jeg synes altså også, jeg burde have fortjent en jackpot. Så hvis I mener, jeg har fortjent en jackpot snart, så skriv hashtag jackpot til Judex ned i kommentarerne. Eller
det ved jeg ikke. Det var bare lige noget, jeg hurtigt fandt på. Men hvis I gerne vil have, jeg skal prøve snart at få en jackpot, så giv guderne et tegn ved at skrive hashtag Judex, eller jackpot til Judex hedder det. Så ja, gå ned i kommentaren og bare skriv det. Og så håber vi på, at guderne de lytter til jer, og jeg snart får jackpot. Og så jeg kan vinde over Kit. Det kunne i hvert fald være rimelig fedt. Har vi ikke autocell til? Autocell. Sådan der. Jeg ved heller ikke, om det bliver rimelig mørkt nu. Det gør det nok, så lad os lige hurtigt. Vi kan lige hurtigt min. Så blev der også reset. Okay. Men det er bare fordi, jeg kan godt lide at mine sådan hernede. Fordi når man har den her explosive pickaxe, så går det lidt hurtigere, og det er lidt nemmere. Det, sådan er det bare. Det er bare lidt nemmere, når man miner under sådan. Altså nede på det her trægulv. Når man bruger explosive. End når man løber ovenpå dem. Det synes jeg bare, det er. Men i hvert fald, så tror jeg, at den her video her, den er ved at være slut. Så jeg vil gerne sige tusind tak, fordi at I har set med. Jeg håber, I har nydt videoen. Hvis I har, så gå endelig ned og smid et like. Hvis I gerne vil se flere af de her Miner Life videoer. Og så smid et hashtag jackpot til Judex. Og så håber vi på, at guderne de lytter til jer. Det håber jeg i hvert fald. Jeg håber, at I er med mig alle sammen. Og så håber jeg bare, at vi ses i en anden video. I må i hvert fald have det super godt, til vi ses igen. Hej hej! Nej, der er mange. Der er rigtig mange nu. Ej, det er fint, han prøver at dræbe os igen. Nej. Ej, vi døde. Nej, men heldigvis så beholder vi vores gear, så det er jo godt nok. Okay, men så må vi hellere lige hurtigt løbe ned. Vi mister... Ja, det mister også ability. Ej, hvor er han...